Halløj med jer. Så er det ved at være juletid, og konen har sagt, at vi skal have lys på huset i år. Så hvis hun gerne vil have lys, så bliver jeg jo selvfølgelig nødt til at give hende lys. Men så skal det også være smart lys. Så jeg har anskaffet de her Twinkly, som er smart lys, som kan styres via ens mobiltelefon, som kan køre i både hvid og farver og lave alverdens mønstre. Så jeg håber, det bliver ret vildt, fordi skal det være, så lad det være. Så jeg tænker, i dag der kommer vi lige til at kigge på først en hurtig unboxing. Så kommer vi lige til at lave nogle test om, hvor godt de virker. Fordi min gode ven, Brian Christiansen, han har haft lidt problemer. Han har haft købt nogle lidt mindre sæt af dem her, og har haft problemer med to af hans sæt indtil videre. Og der vil jeg jo nok mene, at til den pris, de her de koster, der vil jeg forvente lidt mere. Men vi tester dem først, og så må vi jo se, om der er noget galt, om vi skal sende nogle retur og få dem byttet, eller om de er klar til at blive sat op på træet. Fordi Brian, han har allerede sat sine op, og så efterfølgende konstateret, at der var noget, der ikke virkede, som det skulle. Og det vil jeg helst ikke ud i. Og så tænker jeg, at hvis alt det lykkes, så kommer vi også lige til at kigge på, hvordan det ser ud udenfor, når først at skidtet er kommet op på træerne. Til at starte med kan vi lige se, det her det er den version, der hedder Twinkly Strings, som er en lyskæde. De findes også i både ligesom istapper og ligesom et net. Men i og med, at min plan er at få dem her på træer, så bliver det lyskæden. Bagsiden den viser bare lidt om deres app, så ikke så meget spændende der. Lad os se, om vi kan få den op. Så var der en brugsforvirring. Og så har vi delt i to forskellige sæt. Og i og med det her, det er et setup med 400 dioder, så tænker jeg, at der er 200 styks i hver af de her to bunter her. Og hvad har vi så hernede? Der har vi selve powerbricken, men hvor delen af det her? Spændende. Okay. Det var simpelthen. Så ødelægge den her, for at få den ud. Det skal man. Det var heldigvis kun limet sådan. Okay, der var sådan en, man kunne rive i. Den har jeg ikke set. Lige der. Sådan en strive, hvor man kan rive den op. Men limen var løs, så det var nemmere. Og så ved jeg ikke helt, hvorfor de har bygget den her sådan, om man kan købe forlængerkabler til. Det må man næsten kunne, for ellers giver det ikke nogen mening, at at de har lavet den her todelt. Eller hård. Det kan jo selvfølgelig også være, hvis man har forskellige powerbricks til forskellige lande, så er det selvfølgelig nemmere at lave på den måde. Men det var egentlig alt, hvad der var i kassen. Så var der ikke flere spændende ting, så det var det. Jeg tænker lige, I kommer lidt med på rejsen her. Det her det er første gang, jeg kigger på appen. Jeg har kun lige installeret den og oprettet mig en konto med min Facebook-profil. Så det her det er det første, jeg ser efter det. Og ud fra den her blok, der sidder på, så ser det ud til at være en generation 2, hvilket også passer meget godt med, hvad der står på æsken. Så jeg prøver at klikke på den. Og Bluetooth siger den, ja tak, det gør vi bare. Press and hold the button until the status. Greenish blue, det var der. Og lad mig se, vi tager den øverste. Ja. Og connect. Så må vi jo hellere prøve det her med at mappe lyset. Undgå refleksioner. Hold den stille. Og sørg for, at der er lys nok. Ja, det prøver vi. Det ved jeg ikke helt, hvad jeg skal vælge her. Men lad os prøve den første. Så lad os da prøve at vælge en. Vi kan også lige prøve at se, om vi kan vælge noget andet. Og nu har jeg som sagt ikke rigtig kigget på den her app før, så vi kan lige prøve at se, hvad der er spændende ting her. Hvad har vi hernede i bunden? Galleriet, det er jo der, vi er. Online. Okay, det er for at hente flere effekter, ser det ud til. Og hvad har vi der? Okay, det er hvis man selv har lyst til at være kreativ. Det har jeg ikke lige nu.
Og det er, hvis man skal mappe lyset, som jeg lige har gjort. Og der kan vi tilføje en ekstra, hvilket jeg måske så kan gøre her. Ja, nu fik jeg jo så mappet dem hver for sig. Så er spørgsmålet, hvordan jeg får grupperet dem, sådan så at jeg kan bruge dem som en creator group. Det prøver vi. Okay, vi vil godt bare have synket nogle der. Og vi vil godt have synket de to der. Create. Prøver vi sådan der. Nu fik jeg lavet en gruppe med de to her, og jeg kan tænde og slukke dem samtidig her. Det jeg lige sidder og leder lidt efter, det er om, hvordan jeg får sådan synkroniseret dem. For det var jo ligesom hele ideen. For jeg kan sagtens sidde samme effekt på dem begge to nu. Spørgsmålet er så bare, hvordan det ser ud i virkeligheden, når først det kommer ud på træerne. Men det er jo så noget, jeg må kigge på, når først vi når derude. Hvad var det så, jeg lige ville? Jo, jeg ville se, om jeg kunne opdatere dem. Fordi det var også en af de ting, som Brian han snakkede om, at han havde problemer med den ene af hans. Og så kan jeg jo lige for god ordens skyld også bare lige tjekke, at alle dioderne på den anden side også lyser. Det ser sådan ud. Okay, det jeg lige fandt ud af, det var, at jeg blev nødt til at slette den gruppe igen, som jeg havde lavet. Og så tager vi lige Create Group hernede, og så tager vi Scene hernede, i stedet for bare at join dem, altså bare synke dem direkte. Fordi nu når vi tager næste hernede, så står der det stedet Camera Mapping. Så lad os lige prøve det her, og vælge dem begge to, Create. Og vi kalder den lige for Tree igen. Og map lights. Okay. Det ser umiddelbart spændende ud, det der layout der, når man kigger over på, hvordan den har mappet det. Så jeg er lidt spændt på, hvordan det kommer til at se ud i virkeligheden igen, når vi kommer ud og kigger på et træ. Men det ser i hvert fald ud til, at det er sådan, at jeg skal have mappet dem for, at det virker. Og så kan jeg også mappe dem igennem hernede. Så lad os tage og kigge på det igen, når først jeg har fået sat skidtet op. Så er vi endelig kommet udenfor, og jeg har fundet en dag, hvor det ikke småregner. Så det er et par dage siden, jeg har sat lysene op, og jeg har fået leget lidt mere med appen. Og jeg har også konstateret, at der er nogle ting, som er lidt dumme, så dem vil jeg lige komme ind på. Vi kan jo starte med bare lige at prøve at kigge på lidt effekter. Altså, der er jo alverdens mærkelige effekter her, som selvfølgelig, når nu de er linket sammen træerne, så virker de på begge træer samtidig. Og det er jo egentlig fint nok i sig selv. Og en af de mere interessante ting, det er jo så, at hvis man tager en effekt her og går ned i Edit, så kan man få lov til at redigere effekten, som man gerne vil. Og hvis man så scroller videre henad i farverne, så er der rent faktisk også et plus herhenne, hvor man kan få lov til helt selv at vælge custom farver til ens setup. Men det der så er, når man har valgt nogle farver her, og man trykker Create og Apply, så spørger den, om man gerne vil gemme en kopi med ens nye ændringer, og det vil man jo selvfølgelig så gerne. Og vi kalder den et eller andet tilfældigt, det er lige meget. Og hvis vi så går tilbage herude, så ligger den hernede i bunden som en effekt. Og den effekt, den kan vi jo selvfølgelig så nu putte på ved bare at klikke på den og trykke Apply. Og hvis man ligesom jeg har kørt, man gerne vil have flere effekter på, så kan man så gå herover i playlist og rent faktisk sætte en playliste med forskellige effekter og hvor lang tid de skal køre. Det der så er ved det, hvis man går over i den her Devices, der har jeg jo min gruppe her. Hvis nu jeg gerne vil flytte en af lyskæderne lidt, det gjorde jeg her den anden dag, fordi jeg havde fået sat den for langt nede på den ene busk, så vil jeg jo selvfølgelig også gerne mappe den igen, sådan så at appen ved præcis, hvor hver enkelt pære er, sådan så det bliver nogenlunde pænt. Man kan så ikke få lov til at vælge en enkelt af de her træer, efter at de er grupperet, og så gå ind i den her mapping-ting. Fordi den er ligesom bare, ja, ule at bruge nu. Det ville give mening, hvis man kunne have valgt hver enkelt af træerne igen herinde, og så mappe dem igen. Men det kan man ikke. Så skal man gå ind og smadre gruppen.
Og hvis man smadrer gruppen, så forsvinder ens custom-effekter. Fordi de er åbenbart gemt under gruppen. På trods af, at de er gemt ude på hver enkelt enhed, for at det kan lade sig gøre, så sletter den dem lige så snart, man sletter gruppen. Så det vil sige, skal man lige lave sine custom-effekter igen. Så det er jeg ikke så stor fan af. Det er faktisk lidt irriterende. Også fordi jeg ved, at jeg bliver nødt til at skille grupperne af igen og mappe dem igen, fordi jeg skal have dem over på mit IoT-netværk, for at Homey kan se dem. Så jeg skal reelt set starte forfra med det, jeg har lavet. En anden ting, jeg så er blevet mere klogere på her, siden jeg sad og kiggede på dem inde på kontoret, det er det her med, at henholdsvis, hvad forskellen var på en gruppering og så en scene. Fordi hvis man laver en scene, så er det, hvor man kan mappe dem alle sammen, man siger, inden for samme billede med telefonen. Når man har et træ for eksempel, så vil man gerne 3D-mappe træet, sådan så man tager billeder af det fra flere forskellige sider, så appen ved præcis, hvor alle pærerne sidder hele vejen rundt om træet. Så vidt jeg kunne se, så kan man ikke 3D-mappe, hvis man bruger scener. Så det vil så også sige, at når man gerne vil have lavet træer, så 3D-mapper man dem, og så grupperer dem i stedet for, hvis man gerne vil have dem til at vise det samme, ligesom jeg har gjort her. På den anden side tænker jeg, at det der med scener, det måske er meget godt til, hvis jeg får istapper op på udhænget herop. For så er det bare en masse lys, der gerne må arbejde sammen på en flade, og dermed jo i 2D. Okay, jeg er lidt spændt på, om det her det bliver lidt rodet, når jeg klipper det samme. Men efter jeg optog udenfor, så vil jeg jo så tilføje mine to lyskæder der til mit IoT-netværk, i stedet for mit normale netværk. Og det var en lidt spændende proces, så jeg har opdaget et par ekstra sjove ting at sige. For eksempel, hvis man kigger her ind under min gruppe her, med mine to lyskæder, hvis jeg så klikker på options ude for en af de her to, altså ude på tandhjulet, og klikker ned på netværk, så sker der ingenting. Og det var sådan set hele grunden til, at jeg var sikker på, at jeg blev nødt til at geninstallere dem, altså nulstille dem helt og starte forfra. Men hvis man nedlægger selve gruppen, så kan man pludselig gå ind under hver enkelt af dem her og scanne efter netværk igen og tilføje dem til det rigtige netværk. Og det virkede fint med den første, men med nummer to, der stod, efter jeg havde indtastet oplysninger, så stod den og tænkte og tænkte og tænkte, og der skete ikke en skid. Så prøvede jeg at genstarte appen. Den dukkede stadig ikke op. Så prøvede jeg at gå ud og genstarte selve lyskæden. Den dukkede stadig ikke op. Og så måtte jeg nulstille den for at få den ind igen. Så det er også lidt buggy, åbenbart. Og det synes jeg sådan set, der er flere ting, der sådan her har været efterhånden. Jeg kunne så også konstatere igen, at mine custom-effekter, altså dem, jeg har redigeret, at de var væk. Til gengæld så dem, jeg har hentet fra deres cloud service, de ligger der stadig. Nå, så kom vi over til Homey-delen. Og den app, der er til Homey, den er desværre kun lavet med et uofficielt API. Og det gør så også, at der er ikke alle de funktioner, som man kunne have ønsket sig. Men udvikleren har ikke rigtig kunne gøre det bedre, i og med at Twinkly ikke har frigivet et officielt API, som de rent faktisk har lovet for allerede flere år tilbage. Så vi går hernede i mere og apps og plusset for at tilføje en ny, og søger efter Twinkly, tilføje til Seps Homey, og OK, og så kommer den dernede, den er der allerede, fint, går enheder, og i mit tilfælde udendørs, tilføjer Twinkly, Twinkly, opret forbindelse. Og ja, jeg vil gerne have dem begge to, så næste. Bum, det var alligevel hurtigt. Og hvad har vi så muligheder indenunder dem? Vi har tænd og sluk som det eneste der. Og hvad så over i flows? Hvis vi går ind under nyt flow og ned i then, eller så, tilføjer kort, udendørs, vælger en Twinkly. Som man kan se, så har vi kun ganske få ting her. Og det eneste type flow, jeg lige kunne forestille mig at lave med dem her, det ville være, for eksempel hvis alarmen gik, så skifte mellem rødt og blåt på lyset derude. Ellers kan jeg ikke rigtig se nogen grund til at have dem herinde, faktisk. Fordi tænd og sluk, det kommer jeg ikke til at bruge. Fordi mine lys, de kommer til at køre 24-7. Og selv hvis jeg gerne ville schedulere det og slukke dem om dagen, så kan jeg lige så godt bruge scheduleringen i selve Twinklys app, og i stedet for at bruge det over i Homey. Altså, hvorfor gør det mere besværligt, end det bør være? Så det, jeg ligesom kan konkludere på det her, det er, at der er en del ligesom småboks og uhensigtsmæssigheder og så videre, men overordnet set, så
kan jeg ufattelig godt lide de her lyskæder. Og når først man ligesom har sat dem op, jamen så kører det jo, som det skal. Så hvis man kan leve med de små boks der, mens man sætter det op, så synes jeg, det er et ganske fint køb. Selvfølgelig så er der det der med prisen, fordi at jeg købte dem på Black Friday-tilbud og fik dem dermed billigere, men vejledende udsatspris er på omkring 1.400, og PT kan jeg finde webshops, som har dem til lige omkring 1.000 for de her 400 LEDs lyskæder, som jeg har. Så det er også en halvperiode pris for noget, hvor der er så mange boks i. Jeg tror så, at de kunne løse en del af de boks ved bare at forbedre appen. Fordi det er primært der, jeg oplever problemer. Og derfor tør jeg også godt anbefale de her, fordi at jeg tænker, at selve appen, den kan de sagtens få fikset hen ad vejen. Det havde været værre, hvis selve lyskæderne lavede alt muligt mærkeligt. Og den eneste ting, jeg ligesom har der, det er jo også det der med, som jeg fortalte i starten, at Brian han havde problemer med to af sine lyskæder. Og spørgsmålet er jo så, om det er enkelt tilfælde, eller om der generelt set er nogle fejl i deres produktion. Men personligt kommer jeg nok til at købe væsentligt flere af dem her over de næste par år, og så får mokket huset fuldstændig ud på forsiden. For nu bliver det jo en konkurrence for mit vedkommende, for nu skal jeg vinde over alle naboerne. Og sådan er det bare. Så er der noget ris, ros, andet, så ned i kommentarfeltet, og ellers ses vi bare i en anden video. Hej!